Crystal Palace har vundet et par udkampe i denne sæson, men det var altså mod Huddersfield og Fulham, som ligger helt nede i den tunge ende af tabellen. Nu skal de så op til et af topholdene, så skal vi ikke regne med, selvom de fik 2-2 hjemme mod Arsenal, at det bliver noget svær opgave at vinde, når de skal til Stamford Bridge. Jo, svær bliver opgaven i hvert fald, men altså, de har jo vundet to af de seneste tre gange, de har været på Stamford. Det kan man selvfølgelig sige. Blandt andet i den sæson, hvor Chelsea blev mester, ikke? Jeg spiller Palace på Asian Handicap plus 2, det giver odds 1,65. Nå. Ja. Og så kan vi tillade, at de taber med 2, så får jeg indskud og retur. Taber de med mindre end det, eller får point af en eller anden art, så får jeg også 1,65 i gevinst. Det er kun en af 16 hjemmekampe i træk, at Chelsea har vundet med mere end 2 overskydende mål. Det var mod Cardiff, der står anderledes håbløst i defensiven, end Crystal Palace gør. Og Palace har jo ikke gang i nogen voldsom stor sæson, i hvert fald ikke endnu. De har utrolig svært ved at score. Men vi skal altså tilbage til 20. januar for at finde den seneste kamp, hvor de tabte med mere end højst 2 mål. Det var mod Arsenal, som de så lige har spillet 2-2 imod. Det var Arsenals første pointtab i 12 kampe. Højst tabt med 1 mål i deres seneste 5 besøg hos Chelsea. Og så er der åbenbart en lille smule tvivl om, at Azar, han når at blive klar til den her kamp. Sidder han ude, så får du ikke godt 1,65 på det her spil. Nå, jamen så er vi jo rørende uenige. Jeg synes, jeg har fundet værdi i, at Chelsea vinder med 2. Jeg tænker, når de først kommer altså foran... Altså præcis 2? Nej, bare eller med mere end 2? Mere end 2. Oven på den begrundelse? Jeg kunne også godt spille en præcis 2. Nej, jeg ser bare Chelsea... Du mener, at der er værdi i, at de vinder med mere end 2 mål? Jeg tror simpelthen ikke, at Chelsea lukker mål ind på hjemmebane mod Crystal Palace, og så skal de bare score en mere i anden halvdel, når de først er kommet foran. Så hvad spiller dem til at vinde med 2 mål? Altså handicap 0? Minus halvanden. Minus halvanden? Ja, det var fordi, det er jo det, der man lige skal være opmærksom på. Ja. Nogle gange kan Asian handicap spillet på minus halvanden, som er det samme spil som Trevors handicappet minus 1. Det er jo et fuldstændig samme spil, men der var lige 0,02 forskel i odds. Den tager man med. Den tager man med. Vi kan... Ej, får du den hjem, så får jeg ønskeud retur. Så prøver jeg mig heller ikke. Nej, så det er jo det. Så Jacob må nøjes med penge retur, og så snupper jeg lige 1,76.